Her på Mobile World Congress er vi lige kommet et kort øjeblik forbi Motorola-standen. Motorola, de er ikke store i det danske marked, men det er de for eksempel i USA, deres hjemmemarked. Og her er et produkt, som rigtig mange af jer, der læser mobilsiden.dk, efterspørger, nemlig Motorola Atrix, som jo kaldes for verdens mest powerfulde smartphone. Om det så er det, det må du så selv vurdere. Det er i hvert fald en dual-core processor, og det er jo, vi ses her, en standard Android-telefon med små tilpasninger fra Motorola side. Prøv ikke gang at se, når man bladrer her, hvordan at tingene skifter hernede i bunden. Det er så en af de tilpasninger, der er. Lige udenbart virker den her model, der står udstillet her, ganske smooth, når man trykker på den. Men der er også steder, hvor den hænger lidt og er en lille smule træls i bremsen. Men det er jo klart, når den står på sådan en messe her en hel uge, så bliver den altså noget brugt og noget slidt i det hele, hvis det bliver genstartet. Men lige kort kig her på Motorola Atrix, som jeg personligt ikke tror, du skal forvente at se i Danmark. Men nu er du i hvert fald set den her på mobilsiden direkte fra Barcelona på Mobile World Congress.